Vi skal jo ind og sige velkommen til vores nye bjørneunger, brunbjørneunger, der blev født lige omkring 1. januar. Og nu er de nået dertil, hvor de snart forlader hulen, og nu vil vi gerne ind og have fat i dem og have givet dem en chip. Det jeg har gjort nu, det er, at jeg har lukket bjørnemor ind, og hun begynder at blive urolig nu. Og det vil hun gøre, og hun synes ikke, det er så sjovt det her, fordi nu er hun lukket fra sine unger, og det var lidt lang tid. Så det er sådan noget, vi lige gør hurtigt, fordi nu ungerne lukker fra, og så går jeg uden og tager ungerne, og så får vi så lige hurtigt givet dem chip, kønsbestemt, ned i hulen igen og lukker hende til, sådan, så hun kan se, at der faktisk ikke rigtig sket dem noget, og hun tilgiver hurtigt. Jo, her inde i her er der sådan en lille glasampul med en lille chip, som har et langt unikt nummer. Og det sætter vi ud over hovedet på den her. Skal lige se, om jeg kan få fat her. Var det ikke også hænder sidste gang? Solidt skilt, der er på den her. Det er kommet ind. Sætter vi den her, og så kommer Tina lige og tjekker, at nummeret er der. Og den bliver så siddende resten af livet, og jeg er simpelthen en slags personnummer, som er helt unik for den her bjørn, som man altid kan se, hvor den kommer fra. Hvis den vil, altså. Det får vi se. Og så kan vi bare lige have den her ind over her. Du holder posen, så holder jeg lige her. Det er et fint tidspunkt, og den tager det faktisk rigtig roligt her. Den kan næsten bedre lige at ligge hernede, end at blive mosset. Den må tilbage i sit liv. Det var to rigtig fine hanner. De var i fin form, vejede 9 og 10 kilo. God størrelse for årstiden, og de er klar til at komme ud af hulen og møde verden lige om lidt. Og så det næste, det bliver selvfølgelig spændende. De skal gå hos mor i 2 år. Før de er klar til at flytte hjemmefra, og så må vi se, hvad tiden bringer. Sidste gang vi havde unger her, der var det en han og 2 hunder, der nu bor i en fransk zoologisk have, hvor de tog ned her sidste år.